Hej, Hej. og velkommen til dette, som ikke er nogen fødselsdagsfest. Men derimod en super fed invitation til. En indfødderfest. Skæbnen har nemlig vildt. At to fra Flemming Efterskole anno 0102. 0102 endnu en gang har valgt at bo under samme tag. Du skal huske at bevæge mig. Ja, denne gang er det dog i København. Nærmere bestemt Prinsesse Charlottesgade, 37 træde til venstre, Nørre Bronx. lige ved runddelen. Ja. Vi synes, det kunne være oplagt at invitere selveste Flemmings disciple, som er følgende: Thomas Hansen, KL, Hightower, Cambo, Andy, Palle, Gitte, Mathilde, Lene, Lisbeth Nana, og Fina. Og så tror jeg måske også, at Mianne er inviteret. og Niels Dav. Er også inviteret. Håber I alle sammen lyst til at komme, og at I har lyst til at svare os inden på onsdag, som er den... Det ved vi ikke. Det ved vi faktisk ikke, men på onsdag skal I svare. Men for lige at vide, hvornår festen foregår, Ja. Så er det klokken 6. den 26. september, Og og der står vi klar med mad. Så hvis I bare kommer med det gode humør og lidt at drikke, lidt øl og bøller, så får vi en kodyn, mega fed, sej fest. ja. Var der mere? Nej. Nej. Hilsen, grøn sok. Og mormorsokken. Hej.